Skillgard. Det er Skillgard. Hallicap. Hallicap. Det er Skillgard. Altså, jeg har lige noget begavet at sige, altså. Altså, uanset hvad fanden jeg siger, så er det skide begavet. Det ved jeg godt, altså. Folk vil bare først om 3-4 år forstå, hvor begavet det er sagt. Men det er ikke det, det handler om, hvor fanden. Jeg har et simpelt spørgsmål til jer alle sammen. Synes du også, du ser for meget tv uden Thomas Blachman? Altså, kan du heller ikke få nok af jazzmusikernes guddommelige visdom, så har jeg et skidegodt, genialt nyt tv-koncept til jer alle sammen. Det er et skidegodt tv-koncept. Altså, det kombinerer poesi, æstetik og kønsroller på skønneste vis. I al sin enkelhed, fan, så går mit nye tv-koncept ud på, at der sidder to mænd i en sofa og snakker sammen, mens de glor på patter. Hold kæft, det er godt. Altså, det er skidegodt. Det er fandme så genialt, jeg får tårer i øjnene, altså. Det er skidegodt. Det handler om. Det er at få mandens selvstændighed, mandens stolthed tilbage. Vi skal tilbage til dengang, hvor mænd var jæger, og kvinder, de var samlere. I dag er vi fandme få blandet rundt på tingene ved at få vendt lortet på hovedet, altså. I dag er det sådan, at alle kvinderne, de går ud og jæger alle tilbudene ude i IKEA. Og så sætter de mændene til at samle dem bagefter. Det er der, det går galt, altså, ved at få vendt rundt på lortet. Det er skidegodt. Hallicap. Det er skidegodt. Altså, det eneste tidspunkt i dag i et forhold, de ser en kvinde nede på alle fire, en kvinde nede på knæ, det er, når hendes mand har gemt sig under sofaen eller sengen eller et eller andet, altså. Og der kan jeg se, at du nikker genkendende til problemstilling. Det er nede at rode med de andre nuller, men det er ikke det handler om. Lad os lige komme tilbage på spor. Altså, nu har man lavet sådan et skide godt genialt tv-koncept, som jeg har lavet, hvor der altså sidder to mænd i en sofa og diskuterer, hvordan kommer man igen efter sådan en genialitet, altså igen efter sådan en succes, men nu er der endnu mere kontroversielt, endnu mere opsigtsvækkende, altså, end to mænd, der sidder i en sofa og glor på patter. Der har jeg fået en skide god idé. Altså, i stedet for, at de sidder der og glor, så sætter vi 1300 sagsløse, helt uskyldige mennesker, i et stort grønt telt, til at kigge på den perfekte mandekrop i stedet for. Hold kæft, det er godt. Det er skide godt tv. Altså, der kan du satme tale om kunst der, det er skidegodt. Der sidder en pige hernede på første række og begynder at snappe lidt efter vejret. Er vi løbet ind i lidt iltmangel, skat, eller hvad fanden sker der? Sidder man og bliver en smule opstemt ved synet, eller jeg skal bare lige... Er det din mand, der sidder ved siden af? Ja, så kan jeg sgu bedre forstå, hvad der sker. Det er... Det er sgu da klart, hvis man til hverdag er vant til at se på, på sådan en lidt fedladet mandekrop som det der. Så kan det sgu være nærmest angstprovokerende at blive kastet op på første række og konfronteret med, med sådan en strømlignet Ferrari, som den vi har kørende her. Når man til hverdag træsker rundt med en Steff Houlberg pølsevogn som den der. Lad os lige komme tilbage på sporet. Nu er man altså fra naturens hånd. Lad os lige holde fast. Fra naturens hånd er man så blevet udstyret med den perfekte mandekrop. Altså, hvad kan man bruge den til? Kan man spille på den? Ja, god fanden kan man spille på den. Altså, man kan spille jazz. Squid eller baba på det, let, dille, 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 da, da, dille, ding-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Og det er fandme jazz. Det er skidegodt. Det svinger det der. For fanden, det er godt. Det er skidegodt. Det er jazz. Er du sød lige at give et præg, inden du skvatter ned af stolen? Det vil være... Det er bare fordi, jeg får øje på lidt Armani navlefnuller, der lige har... Sådan der. Så vi kan se Thomas Blachman dyrke lidt navlepilleri.
Det er ellers noget, der kun sker i den bedste sendtid for et syvcifret millionbeløb. Det er skide mig. Nu har jeg set konceptet, og det bliver pissegodt. Kig med alle sammen. Jeg gider ikke være med nu. Jeg skal pisse. Jeg skrider. Ha' det godt. Du klarer den også, min ven. Skide godt. Og det er jeres.